Hej så alle sammen. Halløj. Velkommen tilbage. Ja. Åh, der er mange mobs herinde. Er det der? Ja, og der er... Det er... Abort mission! Ja. Okay, vi skal lige finde der, hvor der man kan gå sådan ordentligt ind i den. Ja. Der, hvor der er tag på og sådan noget. For det er der, hvor der er test. Se, er der nogen bag os? Nej. Vi prøver at grave os op her, eller hvad? Jeg tror ikke, det er det rigtige sted. Det er det falske sted. Det er 100% det falske sted. Åh, de pigments der. Dem skal vi ikke slå på. Så går det galt. Der er nogen, der kommer ind, og vi er ved at dø, så bare slå på pigments der. Ja, så dør de også. Jeg tror du... Så jeg har lyst til at blokke op her. Ja, skal vi ikke bare gå op her? Så kan lige så godt prøve. Det er bare, hvis der er det andet sted, der var tre blazes, det har jeg ikke lyst til. Oh god. Jeg vil ikke rigtig bil nok til. Synes jeg kan høre dem brænde. Hvis der man bliver ramt af sådan en, så er man altså også godt grundigt færdig. Godt, ja, grundigt. Så er det bare med at få spise nogle ævler. Ja. Jamen jeg kan høre dem op. Skal vi ikke bare... jeg tror virkelig, det er det falske sted, vi er ude i. Lad os... Kan finde der, hvor der er testen. Hvorfor er det her ikke et eller andet sted? Jeg tror bare, skal vi ikke bare prøve at gå videre, eller hvad man skal sige, se. Se et eller andet. Oj, god. Oh shit. Pas på. Jamen, Vorky, hvor fanden kiggede du ind? Jeg er lige ude der, hvor vores bro er igen. Ja, jeg kan se. Ramte den. Ja, det kunne jeg høre. Nej, jeg bruger mange heal på der. Altså, det der med at sætte mig som archer, ikke? Se i bagspejlet, ikke? 100p bedre end at sætte mig. Okay, nu rammer jeg den. Hvorfor rammer jeg den ikke? Hvor mange pil har du? Ikke nok, tror jeg. Nu danser jeg lige lidt rundt her. Hvor mange pil har jeg? Jeg har 5 pil. Vi får snart ikke mere at gå på. Ja. Ja. Kan du se, der hvor du faktisk skød efter den? Det. Der er blazes derop. Man kan se, de står derop, så jeg tror ikke, vi skal derop. Jeg tjernede lige min bue. Power 8. Så prøver jeg lige at tjerne det svært mere. Se hvad jeg får. Det er stadig bare sharpness 1. Altså det man kan herinde, som er ret nice. Oj, der er en gasbæter. Skal jeg prøve at skyde efter den? Den er bare meget højt, og jeg tror ikke rammer. Det er bare... Skal vi bare løbe over broen, sådan ren YOLO-style? Ja. Let's do it. Got this. Hvor går vi hen? Altså det man kan herinde, det er, at man kan mine der quartz, og så får vi jo fattig mange levels, og så kan vi prøve at gøre det der med bøgerne. Okay, nu er den altså lidt for tæt på. Jeg tror, du fik en af de der gas til os. Åh, nice. Eller? Vi kan jo ikke rigtig bruge. Nej, men sådan... Vi har den. Ja. Så kan jeg droppe det oven på deres døde korps, når jeg dræber dem. Det er trist, vi kan godt at lave potions. Det kunne vi virkelig godt bruge. Altså vi kan godt... Okay, skal vi give det skud? Skal vi gå tilbage med endnu større balls, end vi havde før? Og nu? Det er virkelig også bare det, der kan sætte os ud af den. Det er rigtigt. Men om spørgsmålet er, om vi er inde i den først. De andre også har en charning tables lige nu. Så vi har godt nok meget... Okay, vi kan godt tage chancen. Det kan vi være. Det kan jeg lide, det der. Okay, vi skal have noget dramatisk musik. Føler jeg. Oh god, jeg er ved at blive sulten. Jeg ved ikke, om jeg håber, vi snart dør. Okay, det er så... Okay, så på den positive side, vi kan få mad, hvis vi dør. Ja. Så tager vi sat med på magen, altså. Ja. Hvis det er, vi dør nu, så kan jeg lige nå ned i Netto, inden de lukker. Oh. Det var positivt. Okay, nu skal vi se. Jeg ved dog ikke rigtig, hvor vi skal gå op. Okay, der er en blaze lige deroppe. Skal vi prøve... Den vil vi ikke op til. Hvis det er, vi nu bare går op på det her netto-rack herovre, ikke? Hvor mange blocks har du? Where you at? Herovre. Herovre vores bro. Aha. Jeg var lige her at slå på en tomme pigment, fordi jeg skulle slå det helt ud, altså. Hvad så siger du? Hvor mange blocks jeg har? Ja. Jamen, jeg har halvanden stack koppe. Godt nok. Så tror jeg godt, vi kan komme op. I. Okay, det var til gengæld smart. Så vi kan se 0-0, det forstår jeg. Ja. Det er fordi, man plejer at mødes ved 0-0, når man er klar. Nå. Men jeg tror ikke... Okay, så det betyder nok, at de er klar. De har nok
alt, så de går nok og søger efter folk lige nu. Oh god. Så det betyder, at de i hvert fald har interne tv. Ellers tror jeg ikke, de vil gå og søge efter folk. Ja, det har de 100. Og de har meget liv, og de har tre mænd. Jeg tror de fleste, jeg tror faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg, vi er dem, der er længst bagud. Det tror jeg også, fordi vi er en mand i undertal. Ja. Men omvendt, vi har fået vores kills, ikke? Så vi har ikke gjort det helt dårligt. Den spawner lidt over. Ja, lad os bare lade på tæt på den. Kan vi ikke komme ind her? Så det skal vi bare ikke over. Der blæses lidt dernede. Der spawnede en der, tror jeg. Ja. Inde i det her hus? Nej, over der, hvor spawneren var. Okay. Åh, oh, undskyld. Deathmatch. Åh, oh, der er en test hernede. Nice. Altså, vi har en sadel eller noget horse. Åh, det tager jeg. Hvis vi finder en hest, ikke? Så skal du ud og ride. Ja, så skal jeg, så lige meget med, om det ender med at dræbe mig, at jeg ikke kan ramme nogen, fordi jeg er på sådan en hest, ikke? Så bliver det stadig heroisk. Ja. Heroisk. Ja, det der. Det bliver godt. Ja. Åh, oh god, der er to blæser derude. De her F, der man nu, tror jeg. Ja. Lad os gå opad. Og jeg tror også, at det her fortress, det er blocked. Fordi jeg føler, der må være flere tjester nede, netterward og alt muligt. Mate, de er inde nu. Oj, mate, flygt. Ja, jeg er på vej op. Går den efter dig nu, eller mig? Jeg tror den... Jeg ved det ikke, er det. Den går ikke okay. Efter nogen, eller? Oj, jeg fik et chok. Ellers så kommer der bare sådan en pil ud af luften. Den droppede ikke noget. Okay, vi skal faktisk også nakke en blaze for, at vi kan... Chok, når den bare står og skyder efter et eller andet. Okay, så der er en blaze mere herovre. Pas på. Oh god, der er flere. Okay, der er mange. Mate, da du sagde, at det her var en god idé, ikke? Jeg har bare lige sagt det, men stadigvæk. Kan du ikke høre det der? Jo, mig? Ja, den går amok, jo. Jeg tror, det hedder, de går amok. Eller flere. Okay. Øj, pas på. Okay, der er de der wither skeletons. Er de aggressive? Hvordan kan du bare stå derinde? Mate, I got bowels. Du er bare den der pussy, der bare kravler rundt dernede. Altid. De der wither skeletons, er de aggressive? Er det en spawner, der er her? Er det en spawner, der er her? Okay, er de bare betalt? Der er en herop. Okay, kan vi nakke den nedefra, tror du? Pas på. Ja. Så den er helt over i hjørnet. Ja, derover hvor du er på vej over. Der er den lige op over den blok, som du er. Wow, den skød efter mig der. Holy shit. Okay, sådan er den faldt ned. Der tror jeg, at jeg kan nakke den ved bare at stå her. Nice. Ja, jeg fik en blaze. Der er flere. Det er lige meget, vi har. Når du, der er en spawner herop til højre. Oh god, jeg skulle lige til at gå op og smadre den, så står der bare blazes der. Fuck, kom ned. Eller har du sådan en styr på det? Ja, no worries. Logger jeg af det rigtige sted? Nå. No worries, siger du. Okay, vi skal altså bruge noget netterward. Okay, nu vi har nok til at kunne lave en brewing stand nu. De eneste potions, vi kan lave uden netterward, det er weakness potions. Så det får vi ikke noget af. Jeg mener, vi kan kaste dem på folk og ramme dem sådan, men det kan man ikke. Okay, så der er en spawner her. Den skal vi vel bare undgå, ikke? Hvor? Den. Nå, pas der. På. Ikke for tæt. Du kommer for tæt. Jeg vil løbe op og smadre den. Okay, den er sur, den der. Jeg har ikke flere pile. Oh god, der er flere, når vi kommer herover. Oh god, den går. Hey, jeg kan ikke redde dig. Fuck, der var mange. Du har store balls. Oh god. Der var ikke noget netterward i den her test, var det det? Jo, der var. Hva? Yes! Folk har bare siddet og skrædet af os. Folk har siddet og gået. Okay, det var nice. Okay, men vi skal bruge én blazeblot mere, før vi kan lave strength potions. Så Wow, a region beacons, okay, har de spot. Kan I se vores beacon? Ja, men det er jo alle, der får på beaconen, ikke? Jamen, de kan ikke lave beacons. De skal ind i netter for at lave beacons. Jo, men hvis vi nu siger, at de havde fået en beacon, ikke? Så er det heller for effekten. Ja. Okay, men de står og skyder på hinanden her nu, men... Eller er det dig, der nakkede en? Nej. Det er spawneren der. Ja, jeg prøver lige, så jeg kan tage en her på siden af.
Got it, coach. Sindssygt. Oj, fik du en baseball? Ja. Okay, nice. Let's go. Ud herfra. Okay, så vi kan lave strength potions nu. Nice. Nu kommer vi i princippet til at skade 130% mere, når der er vi lige forlede den. 130%? Det er meget. Holy shit. Ja, så 130%, og hvis vi begge to har det, så er det 130% for os hver, ikke? Altså, det er... Er det det? Det er næsten fint nok til, at vi mangler en mand. De skyder så. Øj, øj, der er en blæser, der flyver. Ja. Ja. Okay, så vi har nok. Ja, jeg tror, noget... vi kan lave det. Vi skal bare bruge noget sand. Yep. Got it. Da vi lige kommer ud. Nå, noget normal sand. Ja, ja, bare normal sand. Det er ikke den her vej, der er ud af det. Nej, men jeg skal lige se, kan jeg løbe over her? Oh, godt. Nej, jeg tager altså bare lige det ævle. Hvad er skete der? Nå, det er ikke noget. Åh, du mistede bare lige liv for op ned. Hvad er det, der slår dig? Hvor meget mistede du? Jeg det ved jeg ikke, men nu har jeg et halvt mistet. Okay. Jeg har et halvt. Okay, så vi vil gerne ud til vores pjælker igen, så kan vi bare mine os ned af dem. Tænker jeg. Er du galt, det ville være broken, hvis man kunne bruge vand i det der? Åh, der er en garst, og jeg har ikke flere pil. Det er ikke det. Har du kobbelstolen eller sådan noget? Yes! Hvor var du henne? Vi vil til, bare mig til vores bjælker, så kan vi bare tage en hver og mig ned. Hvad fanden er smart. Så bare lige tage den bagerste. Sindssygt. Okay, forhåbentlig jeg ikke går ned i lava. Hvis der er en garst, der skyder på os, ikke? Det er en trist måde at dø på. Men vi ses. Du er strøm pickaxe, altså. Okay, sådan der, så tror jeg ikke, at vi lige. Nej. Okay, så skal vi ud i noget YOLO run igen. Lag out. Okay, så portalen den var heroppe et eller andet sted, så vidt jeg husker. Ja. Og vi burde komme tilbage til vores egen, for... Ja, det, det håber vi. Ja, jeg tror ikke, der er nogen, der har været herinde. Okay, jeg har stadig pil. Jeg har én pil tilbage. Jeg ved ikke, hvor jeg har fået den fra. Det var finder, hvis det var... Okay, så vores to-do-liste lige nu. Potions. Æbler. Hej. potions, æbler og... flere pige. Jeg var også god hej. Jeg var også være venlig. Oj, der er nogen, der droppet kobbelstolen igennem portalen, eller var det dig? Tror jeg ikke, det er mig. Okay, det her det bliver scary. Klar? Lad go. Det kan godt være, vi kommer til at skulle slås nu. Yes! Ja, det gør vi. Der går pump. Oh god, noobs. Mega. Ja, GG. Åh, vi skulle have vidst det! Åh, can't the portal, altså. Det var trist. Det var virkelig noget, vi skulle have vidst det. Satte vi ikke også noget for portalen? Jo, det tror jeg faktisk også, vi gjorde, jo. Oh my god, var vi dumme. Ja, det var, det var ikke... Men der er mad! Not worth. Oh god. Tak fordi I tager så med. Det var hyggesomt. Pussis, jeg er no kidding, altså. Aløjsa, det var sådan noget... ...lort, det der. Det er portal... Portal wank is, too, is real, altså. Ja, jeg sad lige og tænkte på det, da jeg gik ind nu, der er garanteret nogen, der står på lur. Ja, ja, vi sad også lige og snakke om det. Okay. Nå, jeg stopper også min optagelse nu. Tak fordi I så med, guys. Tak for spillet, Dange. Yep. Ses alle sammen. Tak fordi I så med. Hej. Hej, hej.